Shut up, mommy! Okay. Du, Abby, warm, du, mein Gott, mein Gott! Den Zylinder! Hej. Ja, altså, du har brækket noget. Ryggen i hvert fald, men det var sådan lidt en akut situation. Og jeg skulle have noget mad. Ja, Rollatoren står der. Jeg ser et stort potentiale i dig. Skal du ikke lige hjælpe mig? Velkommen. Ja, alle sammen. Velkommen til et nyt medlem af Sydfyns Junior på Lægsenhedskud. Bare, du træner til ræset. Hvad for et ræs? Ræset. Hvad er ræset? Så længe du vinder ræset, skal du nok komme med i fællesskabet. Fællesskabet for rollatorræs. Alt hvad jeg kan. Du er klar. Nu er dagen kommet. Du skal køre ræs, og jeg vil bakke dig om. Du vinder ved hjælp af dette. Tak, mester. Din kommentator for Junior Rollator løb. Jeg er også på mesterskab i finalen. Verdensmester i Danmark. Okay. Danmarks verdensmester. Ja. Det er Elin og Otto. Og løbet er i gang. Løbet er i gang. De kører hurtigt. Det er hurtigt. Ja. De kører ned af en bakke. Bakken er meget stejl. Otto er bagved Elin. Wow. Han ser sur ud. Meget sur. Han ser ud til at kunne køre rigtig. Han er foran. Foran. Elin ser ud til at have nogle problemer med at få fart på. Ja. Men det ser ud til at Otto overhaler Elin. Igen. Han overhaler igen. Han overhaler igen. Han ser ud til at være ved at køre i grøften. Vores meget Elin er ved at køre galt. Hvis hun kører ned i grøften, dør hun. Otto er ved at få fart på. Otto ser ud til at have. Han har jo klart svinget godt. Og Elin klarer det knap så godt. Hun er nu fra toppen af bakken igen. Og det ser ud til at have sejret. Han er rigtig glad. Nu kommer Elin ned af bakken igen, og hun dør. Hun dør bare. Det gør hun. Hun dør.
Connect. Okay. Jeg er træt i hænder, jeg er klar. Det virkede da meget.